Hej. Hej. Jeg vil lige lave en afskedsvideo. Okay. Så vi kan... Vi kan kigge på den, når nogen er taget afsted til USA. Så lad os se, hvad Anna har at sige, hvis hun lige er klar. I'm ready. På dansk. Ja. Yeah. Hej alle sammen. Jeg kommer til at savne jer meget, men I skal bare vide, at jeg nok har det mindst lige så godt derovre, som jeg har her. Og jeg tror, at jeg vil lære en masse, og jeg kommer hjem som en ny person, næsten. Anne er stadig herinde, selvfølgelig. Men jeg håber, jeg bliver mere udadvendt, og jeg bliver bedre til engelsk selvfølgelig, og jeg får nogle nye venner og en god familie derovre. Og I skal ikke savne mig. Eller jo, det må I selvfølgelig gøre. Men I skal ikke være ked af, at jeg ikke er der. Det tror jeg heller ikke, du bliver. Men jeg siger tak til Anne, og så siger jeg hej Bella. Hej Bella. Hej Bella. Ja, Bella, hun bliver meget, meget glad for, når Anne hun følger. Og hun kommer til sammen med mig, det ved jeg. For Ja. Den dag jeg kommer hjem, hun vil blive så glad. Nej. Jeg kommer ikke til sådan. Det på at se, hvad hun har gjort med mine bukser.